Hej alle sammen, og velkommen til Birkerød Gymnasie. I dag skal vi snakke lidt om, hvorfor jeg valgte Birkerød Gymnasie. Og det gjorde jeg egentlig, fordi jeg havde hørt, at der skulle være et rigtig godt fællesskab. Og det har jeg så fundet ud af, at det er der også. Der er en masse sjove, forskellige typer mennesker, der gør det rigtig interessant at gå her på skolen. Og så ligger det også dejligt tæt på, hvor jeg bor, så det er rigtig nemt for mig at komme i skole, så jeg ikke skal bruge så meget tid på det. Og så er der jo også det sjove, at der er en masse fede fester, som jeg desværre ikke har oplevet endnu, men så er der så også damerne, hvilket er rigtig fedt.